Nå, så er det pludselig ikke sjovt, hva? Så er det dig, der bliver filmet. Hov, så er det dig, der bliver filmet, hva? Er det sjovt, hva? Er det sjovt? Nej, det er ikke altid sjovt. Så respekter mit arbejde, okay? Det er serious business, det her, mand. Velkommen til reaktionskanalen. Vi skal se en mand i dag. Vi har set Chakal i Araba. Vi har set Chakal snakker bare. Nu skal vi se Chakal i børnebassin. I ved, det der bassin for børnene, den med lufferne badebæltet, hvor tonen i vandet går sådan lidt fra det der klorinblå til sådan lidt mere morgenuringul. Han skal forsøge at hoppe rundt nede i vandet, og jeg har ingen idé om, hvad der kommer til at ske der, for jeg ved ikke, hvor atletisk manden er. Han slår mig som motorikspasser, og ellers så kan jeg se, han er ikke mandemand. Han er ikke bygget som et skur, det er han godt nok ikke. Han er bygget som en hegnspæl, som lynet har flækket i to, så den er blevet endnu tyndere. Han er ikke... Han har lige noget dealerslipsbehåring her. Det må man jo så give ham. Sig mig gang, har han underbukser på indenunder sin badeshorts. Det er jo dybt uhygiejnisk. Allerede her er jeg virkelig skuffet. Men det er det en af de få gange, hvor YouTube premiere-funktionen rent faktisk har virket på mig. Det der med, at man kan planlægge en videos premiere-dato, og så kan folk se, at hey, den her video kommer snart. Det virkede på mig. Jeg så, den her video blev lagt til premiere i fredags. Og jeg var helle vild. Jeg glæder mig til at se den. Jeg er allerede lidt skuffet her 0 sekunder inden, hvilket man må sige er middelmådigt tidligt, så lad os se. I dag, tredje afsnit af Hvad kan jeg ikke blive? Vi er sammen med Daniel, what up? Som har sprunget ud af skabet. Ud af 1000 høje ting, mand. Daniel, præsenter lige dig selv. Ja, jeg hedder Daniel, jeg er på 10 ud af 10. Og... Det er faktisk en genial idé-video. Altså smæk et skab op på 10 meter ved dem og hoppe ud af det. Det er fandme en coming out party. Og inden på min kanal, der plejer jeg at hoppe ud fra høje bygninger, broer, klipper, whatever. Og i dag, der skal vi se, om Dennis han kan blive udspringer. Så vi skal ham op på tieren. Jeg kommer ikke derop. Hvad er vores mål i dag? Jeg tænker, først og fremmest skal jeg lige se dig hoppe på... Hvad fanden er det for en badesvamp på børst, han er med? Jeg hoppe på benene. Jeg kan hoppe på benene før. Jeg tænker, et backflip måske. På 10 meter. Ja, altså, det er ikke svært jo. Altså, hvordan kan man leve af det der, bro? Du hopper bare ud. Hvor svært kan det være, altså? Ja, det er fucking nemt. Ja, det er nemlig. 3000. Han lever vel heller ikke af det. 1000 likes på den her video. Nej, ikke 3000 likes, bro. 5000 likes, og så tager mig og min kameramand til Barcelona. Og så laver vi alle mulige fisse og ballade. Er det rigtigt? Vi er ikke af... Laver fisse og ballade. Og den har fået 4500 likes, så folk de klapper de ting der. Utalte, men det gør vi. 5000 likes på den her video inden for en måned. Vi tager til Barcelona og laver content derfra. Husk at like og subscribe, og så gå ind og følge Daniel. 10 ud af 10. Bro, Daniel siger, at jeg skal have våddragt på alt muligt. Sådan en der rigtig stram ind, så man kan se min hjerte og sådan noget der. Hvorfor er det, man skal have det på? Er det så, man ikke slår sig, eller hvad? Jamen altså, hvis du skal være professionel, bliver du nødt til at have sådan en her på. Er det min, den her, den får du ikke. Men jeg har en til dig. Min første egen våd. De er røvtunge, dem der. Især når først de har været i vandet. Jeg vil sige, jeg var ude og prøve en, der er ude til sådan noget surferundervisning eller sådan et eller andet. Jeg lavede noget radio. De er voldtunge, og så lugter de altid. Der er alle mulige andre, der har været i dem. Der er skrevet historie i den her. Det er på, og så slår du rigtig smart, hvis du lander forkert. Pludselig til gulvvarmen. Sig mig engang, ham fra 10 meter ved dem teleportede han lige ned i vandet. Jeg har en til dig, min første egen våddrag. Prøv at se, jeg kommer ind løbende her, ikke også? Der er skrevet historie i den her. Det er på, og så slår du... What? Han teleportede! Han går løbende her, hopper. Står i den her, det er på, og så slår du rigtig smart. What? Det er godkendt, mand. Det tror jeg ikke 10 ud af 10 kan. Lad dig forkert, pludselig gør alle varmen. Mener du det? Ja, det er godt. Tag os by på. Daniel, har du nogensinde slået dig sådan rigtig meget? Jeg har slået mig fucking meget. Jeg har besvimet før med at ramme vandet hårdt fra 14 meter. Besvimet er bare på stedet. Nok af, så har jeg landet på røven og maven milliarder gange. Sygt, han har prøvet at besvime på stedet, så er det fandme vigtigt, at man har nogle af de der boys i vandet, der kan hjælpe. Hvorfor? Du skal ikke lytte på maven. Hvorfor? Du skal vente den om. Prøv igen, mand. Det er ligesom en galakjole, hvor du skal have en mand til at lyne dig op. Could you zip me up, baby? Skal jeg? Det er helt langt ud, det der, mand. Ej, hvor lækkert. Du troede lige, at du galt, hvor du klam bag kameraet, når du sidder og wanker til mig. Bro, man føler mig så Spider-Man eller sådan noget. Elsker han at have hue på. Og bro, så skal vi have den der hue af. Ja, fuck. Du skal ikke hoppe med en hue på. Selvfølgelig kan jeg hoppe med en hue, mand. Hey, man. Du er ikke hurtigt. Bro, du ligner jo mig. Synes du? Det er perfekt. Bro, hvad med briller? Du kan godt hoppe med det. Fuck det. Bro. Du skal være udspringer, så bliver du nødt til at kunne hoppe på benene. Lad os bare starte på 1 meter, 3 meter, 5 meter, 7,5 og så 10. Bro, mig er ordentligt bange. Slap nu af, mand. Hvad skal jeg gøre, Dalle? Bare... jeg troede faktisk lige. Hop helt normalt. Lad os bare se benspring. Der er godt nok ikke meget teknik involveret der. Hvad fanden sker der her? Står han med en mikrofon? Han har en død kat, ham der. Står han lige og vlogger lidt? Sådan, mand. Jeg føler, det er godt, jeg ikke har briller på, fordi jeg kan ikke se, hvor højt der er. Kan du følge mig? Jeg kan ikke se noget, bro.
Det var 3'eren. Også kun 3 meter, ikke? Vi skal ham op på noget højere. Altså, er du klar til 5'eren nu? Ja, 100. Helt sikkert. Ah, hvor du 5'eren, så fuck det høj. Er du ikke, Dennis? Hold lige kæft med dig, mand. Der du står bare med kameraet, du har ikke engang, du har tøj på og sådan noget der. Hvad fuck snakker du for? Prøv lige at komme ud. Bare lige så folk kan se, hvor højt der er. Det er svært at vurdere, men jeg kan fornemme, at der er nok lidt længere, end det lige føles som her. Hold kæft, mand. Alhamdulillah. Iskoldt. Han så oprigtigt bange ud i luften. Kan du ikke filme dem, ikke? Og så klipper du mit ansigt ind. Bro, kan du råbe fuck kissoren, imens du hopper? Nej, det kan man ikke. Der skal være fuld fokus. Hvad med fuck Johnny Gade? Den nye kissoren, ikke? Det er what the fuck? Ben, han har lige op og råbe fuck Johnny Gade, imens han hopper ud i en backflip for tieren. What? Hvad fanden sker der her? Johnny Gade. Den nye kissoren, ikke? Det er Johnny Gade. Hvad? Der skal være fuld fokus. Hvad med fuck Johnny Gade? Den nye Kisu er han ikke, det er Johnny Gade. Fuck Johnny Gade. Du skal... Hvad fanden har jeg gjort, mand? Jeg er her bare. Hvad fanden har jeg gjort? Nu er jeg den nye Kisu, han. Jeg ved ikke hvem han er. Der skal være fuld fokus. Hvad med fuck Johnny Gade? Den nye Kisu er han ikke, det er Johnny Gade. Fuck Johnny Gade. Du skubber ikke, David. Ja, tak. Jeg tror, det er fordi, han ikke har briller på. Han kan ikke se landingen. Okay, nu er vi nået til 10'eren, og her der... Kæft, man, han er da iskold. Han er bare gået fra 3'eren, og hvad hedder den, 5'eren, 7'eren. Altså, han, der har ikke været sådan noget hesitation, eller vi har ikke haft de der momenter, hvor vi sådan lige... Åh, tør han? Han er bare sådan... Nå, altså, det går nok på benene, men stadigvæk, der har ikke været nogen tøven. Prøv lige at se, hold kæft, de er højt op nu, mand. Hold da kæft. Det er altså vigtigt, at når du lander, skal du ind, skal du spænde op. Før du lander, du kan spræde benene her. Du kommer til at gøre næste skridtet. Du er nødt til at spænde op, lige når du rammer. Er du klar, eller hvad? Nu kommer der lige pludselig teknik på og sådan noget. Ja. Det er det, jeg føler, der er nøjeren, bro. Det er, fordi han begynder at frygte for dit liv, når I er oppe på tieren. Fordi nu skal man faktisk gøre noget selv. Før man kan bare hoppe ud, du ved, suicide. Nu skal man gøre noget. Et bike. Nu skal I se et bicycle for 4KX4X her ind. Er det rigtigt? Ja, jo. Okay, bro. Det her, det er faktisk lidt nøjeren. Men jeg har set Matteus' video, han var ordentligt bange. Fuck det. Ja, jeg var så underholdt af Matteus' videoen, fordi der kunne man mærke følelserne. Altså, Matteus gjorde det, ligesom jeg ville have gjort det, tror jeg. Altså, han tøver. Han havde brug for noget tilløb. Han havde brug for noget mental overvindelse. Han havde brug for lige at hype sig selv op. Altså, indtil videre, Dennis, han vader bare ud i det. Jeg har set Matteus' video. Han var ordentligt bange. Fuck det, fyse. Ja, tak. Nu tænker jeg, nu har du fået ret godt styr på at hoppe på de høje ting. Nu skal vi have trick op, så jeg tænker, vi skal jo et backflip. Ja, så... jeg skal ikke lave backflip for tieren. Jo, du skal. Hvis du vil være udspringer, så skal du være... Så skal du lave backflip for tieren. Det må vi lige se på. Jeg gider ikke at låne noget. Jeg gider ikke at låne noget. Vil du se det på etteren? Jeg har aldrig set. Okay, der er to ting, jeg ved om Dennis nu, okay? Og jeg er menneskekender, jeg kan se det. Frygt? 0. Teknik? 0 also. Hvad fanden var det? Du skal da sparke knæene op i navlen og tage fat i dem. Det ser ud som om, der er nogen, der har redigeret dig til at lave en salto. Det ser gak ud, det der. Jeg var smæk på det. Wow. Det var roligt, du har masser. Hold da ferie, okay. Så bare hop op, og så rull. Altså skud ud, fordi han forsøger, man kan fandme slå sig på det her. Jeg tror, dengang jeg havde svømmelærerprøve, der skulle vi også lave forskellige, der skulle man kunne forskellige udspringstyper. Og der var backflip med en af dem, jeg valgte. Men der havde vi allerede lært det fra, fordi jeg var idrætslærer også. Så der havde vi lært at lave backflip på trampolin, altså indenfor i gymnastiksalen. Så det var som om, det var ikke særlig svært at oversætte til webben. Men hvis han aldrig har prøvet det før, så er det fandme scary. Virkelig scary. Jeg som om... Han sætter sig først ned i en usynlig stol, og så begynder han at flippe. Alright, der var han bare ved at twerke op af et poltergeist. Der twerker han op af et usynligt spøgelse, der står og knubber sig lidt op af ham her. Oh, take my butt, daddy! Lækkert. Oh, shit,
Det er sygt, han er så stiv, når han laver den. Det var sgu da ikke helt dumt, det der, bro. Ja, man, kom med den der. Det er den bedste, du lavede indtil videre. Jeg tænker, du er ved at være klar. Bare fordi den bedste, han har lavet indtil videre, så betyder det altså ikke, at... Træerne. Backflip også. Ja, backflip. I vil ikke lige have lidt mere styr på teknikken, end han skal op på træerne og slå sig selv ihjel. Det er ikke noget problem. Jeg tror mig, jeg slår mig. Jeg glæder mig til at se det her. Han er fucked. Han er overhovedet ikke klar. Nej, det var sgu da også det, jeg tænkte, at det slet ikke klar, mand. Din bro, mig er sindssyg, jo. Du har den. Altså, man kan sagtens slå sig fra 1 meter ved dem. Især når man har så meget rotation på, som han har. Det her, det kommer da til at gøre den alder. Ja. Det kommer ikke til at gå godt, det her. Han dør. Jeg tror du ikke, du skal ned i vandet nu bare? Kan du ikke lige skal svømme ned i vandet? Altså, og gøre klar til, at han fainter? Fandme i orden. Skud ud, han tør, mand. Ja, faktisk. Backflip er et voldnøjeren move. Altså, især hvis man ikke altså, kan det, og fra den højde. Dårlig, jeg havde forventet meget værre. Bro, det var perfekt nede på træerne, så du skal bare direkte videre til femmeren nu, ikke? Det er nemt. Ej, hvad? Skal han helt seriøst en backflip fra femmeren? Det er lidt anderledes her, fordi nu er der ikke nogen ribbel. Så du stiller dig. Kan du se? Nå, det er rigtigt. Der er ikke nogen bounce. Når det starter ved femmeren, der er der ikke noget bounce. Det først. Nej, fordi hvis du laver det, bro, så det er ikke fordi, jeg lærer noget af det. Okay. Det tror jeg ikke. Det her, det havde jeg ikke turet. Jeg skulle fandme ikke bede om nogen salto fra baglæns salto fra femmeren. Hvad skal du på? Hvad? Bro, det er en fucking baglæns salto fra 5 meter ved massen. Altså, tag lige sammen, mand. Og folk, der skriver derude, jeg er en pussy, mand. Kom her selv. Du har den jo lige gjort for træerne. Du er kun 2 meter op. 2 meter mere. Men hvad sker der, hvis jeg lander fucking dårligt? Dør jeg? Ikke et skid. Det gør ikke engang ondt. Hold nu. Gør det godt? Hvor er det godt redigeret. Ja, tak. Nej. Åh, det er så nøjeren ud, det der. Han fortrød lige, at han skulle til at rotere. Og det er en klassiker med, at man i stedet for bare at gå lige bagud, så vender man sig om, fordi man vil jo gerne se, hvad fanden der sker. Det er sådan en klassiker. I stedet for at rotere lige ud, altså baglæns, så vender han sig om i luften for at se, hvad fanden der sker. Ja, tak. Og se der, han vender sig om, fordi han vil gerne holde øje med, hvad fanden der sker. Ja, wow, det er så sketchy ud, men jeg tror, han når rundt rent faktisk. Sådan, mand! Åh, mit hoved! Den var der sgu da! Jeg lagde lige på hovedet, bro! Ja, det så ikke så godt ud. Ja, det var lidt fucked, det her. Men lad os bare give ham masse motivation, så vi kan rykke på 7,5. Ja, han er klar. Prøv at han har den. Lad os bare smide ham op på 10'erne, ikke? Det bliver fucking griner. Du var fucking god der. Altså, tak, bro. Jeg synes bare... Altså, han får ikke dig bare overhovedet ikke for hans vejer, vel? Du skal direkte på 10'erne. Hvad? Jeg synes bare, du skal direkte på 10'erne. Bro, jeg får godt sådan noget der, jeg har skrevet til dig, at jeg ikke er bange og sådan noget der, men lige pludselig, når du står her, bro, det... Hvorfor, det var perfekt, du er max klar. Lad os bare lige gå op og kigge på det. Tieren? Ja, lad os bare lige kigge. I skal ikke blive inde på videoen, fordi I tror, jeg gør det, fordi uden pis, jeg er fucking bange. Uden pis, jeg gør det ikke. Uden pis, bare gå ud af videoen nu. Jeg kommer ikke til at springe på 10 meter, nej. Nå, men så ved vi da, at den sidste halvdel af videoen, der er ikke noget content. Uden pis, jeg kommer ikke til at hoppe. Jo. Uden pis, det gør jeg ikke, Daniel. Kom nu med jer. Kig alle jer, I tænker, åh, det er clickbait og sådan noget. Fuck jeres farm. Noget clickbait. Bro, det er en thumbnail, det ligner Spider-Man eller sådan noget. Tag lidt, det er en thumbnail her, bro. Aaaaah! Må jeg falde af hovedet? Ej, bro, Daniel, det gør jeg ikke, det der. Jo. Uden pis, det gør jeg ikke. Nej, Daniel, jeg mener det, uden pis, det kan jeg ikke. Uden pis, Daniel, jeg mener det. Styr på det. Nej, hold op. Han har i hvert fald kortlagt for os her, at det er uden urin. Jeg siger, jeg styr på det, men jeg lander på hovedet, jeg lander på maven, jeg lander på tissemanden. Kom du, bare prøv. Nej, bro, fordi hvor godt du bare siger det, for at sige det. Nej, jo, du siger det, fordi du gerne vil sige, at jeg skal slå mig. Bro, jeg ved godt, jeg er ikke særlig god, men jeg ved godt... Jeg elsker, at når han begynder at være presset, så kommer hans... altså, så er han op i Adele-oktaverne, ikke? Prøv at høre, hvordan han er op. Slå mig. Bro, jeg ved godt, jeg er ikke særlig god, men jeg ved godt selv, mand. Det lyder faktisk, som om han har landet på tissemanden. Du kan arbejde med det. Bro, uden pis, kan vi ikke lave noget andet? Ikke det der baglandet herfra, sådan noget. Lad mig lave en fucking cirkelspark eller sådan noget der. Hvad skal vi finde på? Kunne du tænke dig at lave hovedspring eller dødelse, eller hvad har du lyst til? Kan vi prøve et hovedspring for 5 meter væk først? Det kan vi gøre. Det er nøjeren. Er det det? Ja, det er fucking nøjeren. What i forhold til baglæns? Altså, jeg vil hellere fra træeren lave hovedspring end baglæns i hvert fald. Check style, sauna, ja. What the fuck? That's not nice, my guy. That's not nice. Og så selvfølgelig har han taget en af de der græde thumbnails. Der er selvfølgelig også en del af dem på Jax's kanal PT. Men... Og det var så ligegyldigt. Der er ingen kontekst. Det er bare sådan, han stopper og venter på at lave et hop.
Du ved, Jax har intet med den video, jeg gør. Wow. Men jeg er selvfølgelig også homies med Matheus. Går ud fra, de har lavet nogle videoer sammen efterhånden, ikke? Makes sense. For, hvad hedder det, baglæs saltsjø, den er lukket. Man kan godt springe normalt åbenbart, men svømmehallen vil ikke give mig lov til. Og du ved, springe baglæs. Ja. Er det rigtigt? Ja, ja, ja. Så... Og nu kæft, mand. Du hører hende selv, mand. Hun sagde, Daddy, du må du ikke. Og så spurgte jeg, hvorfor? Så sagde hun, fordi at vi er bange for, at folk, de misunder dit talent. Vi skruer lige lidt ned på niveauet. Vi skruer ikke ned? Jo, nej, okay. Vi skal lave et hovedspræk nu. Det er lidt mere basic. Men har du hørt om kurderen? Kurderen, du hopper ud, tager dine ben op, og så strækker du dem ud. Ja, jamen, det kan vi godt lave. Skal vi have kurderen på tieren, så? Ja, jeg lader... Hold lige kæft med den tier hele tiden, bro! Jeg tror ikke, jeg gider det, vel? Ja, tak! Ja. Han, nu ligner han en fra et boyband. Du ligner ikke til forveksling en eller anden tysker. Jo, det gør du faktisk virkelig meget. Men skal vi så ikke få tyskerne op på 7,5 og lave en kurder? Jo, lad os gøre det. Tysk kurder. Okay, vi skal lave os... Er der egentlig ikke noget, der hedder en tysker? Der er også noget, der hedder en mur. En død mur, tror jeg nok. Hvad hedder det? Det er et eller andet med, hvis man falder ned fra taget og gør det. Derfor, man har kaldt den. Jeg tror, der er noget, der hedder en død mur. Hun springer til 7 nu. Er det 7,5? Det er 7,5. Ja, man skal huske den halve meter. Selv min mor altid. Ah, bro, det var krasse. Altså, det er gagag, det der er sådan et tryk, det giver på hovedet. Jeg havde faktisk ikke regnet, at han ville gøre det. Det var faktisk sygt nok. Altså, jeg tænker, vi skal have ham på 10'eren nu. Men det gør fucking nas at lave et hovedspring på 10'eren. Det kan det godt gøre. Så selvom han lander den perfekt, så kan det godt gøre nas. Men vi bilder ham ikke. Du må virkelig skulle tage meget af med hænderne, for det ikke går ondt i hovedet. Men det er overhovedet ikke ondt. Og så tager vi ham med på 10'eren. Den er sådan 10'eren. Du er max klar. Og prøv at det gør overhovedet ikke ondt. Det er præcis det samme. Hvordan er 10'eren for dig? Det er det, vi øver. Det er bare helt normalt. Det er 1 meter for dig. Er det, nej. Jo. Nå, det er selvfølgelig rigtigt. Altså, han er jo vant til at... Altså, hvis, der snakker vi 14, 15, 16, 17, 18 meter. Så tieren er jo egentlig bare der, hvor han øver alle mulige vilde spring. Fordi han er jo vant til at nogle gange springe i nærheden af det dobbelte. Jeg svær. Sygt nok, at 1 meteren for os normale mennesker, at 10 meteren for dem, sindssyge fucking mærkelige mennesker. Husk, som sagt, den her video, den skal have 5.000 likes, så tager min kameramand og jeg til Barcelona. Fordi nu har jeg gjort alt det her. Måske, du har ikke gjort det endnu. Slap nu af, David. Hvis det er, så photoshopper vi det bare. Ja, tak. Nej. For satan, det er sindssygt, mand. Hovedspring for tieren. Og han har afsæt. Altså, jeg er faktisk ikke sikker på, at han er bange. Altså, fordi... Nu er jeg ikke ekspert, vel? Åh, der er en, der har været ved at se på ham lidt op her. Måske rave lidt på ham. Men normalvis, når man er bange fra de høje vipper, så har man ikke afsæt, hvor man hopper op af. Så går man ned i knæene, ligesom han gør, og så lader man sig bare falde, og grund til, man gør det, det er, fordi hvis man går ned i knæene, så er der jo lige lidt kortere afstand til vandet. Man hopper i hvert fald ikke opad, fordi man vil ikke have større afstand. Men prøv lige at se her. Han hopper. Han kommer endnu højere op her end tieren. Ja. Og så går han i frøen, klar til penetration her. Det er fandme sindssygt, det der. Jeg glæder mig til at se, om han får ondt i skallen. Og det var faktisk vildt. Det var faktisk sindssygt, det der. Jeg er faktisk imponeret. Det er fandme også, mand. Han tør altså ikke lave backflip. Han tør på hovedet 10 meter, men han tør ikke lave backflip. Det giver ikke mening. Jeg synes altså også, backflip er mere nøjeren. Jeg vil også langt til at lave hovedspring. Han havde alt for nemt ved at lave hovedspring. Jeg havde slet ikke regnet med, at han ville klare det så godt. Så nu er det tid til baglæns hovedspring. Vi starter på 3'eren. Der er stor chance for, at man fucker op på baglæns. Og er det det, man kalder en død mur, fordi man bare falder ned fra taget? Sådan? Det tror jeg. I har nogle tips, jeg styrer på det. For at beskytte din hoved. Jeg er så ret sikker på, det er det her, man kalder en død mur. Jeg synes, jeg kan huske det fra svømmelæreruddannelsen. Og så skal man bare lade sig falde. Okay, fuck din hoved. Ja. Det var faktisk i orden. Altså, det er jo også sådan en militærøvelse, det ved jeg ikke, om vi har set i de der rekrutterne, eller hvad fanden det hedder den der serie, hvor man skal lade sig falde. Og hvis man 100% tør at lade sig falde, jamen, så rammer man med hovedet, og så sker der ikke rigtig noget. Men hvis man begynder at knække sammen og bøje og alt sådan noget, så kan det blive farligt. Det var faktisk okay. Bro. Lad det godt, eller hvad? Ja, men du fik jo ikke hænderne op. Ja, det er jo lige meget. Ja, ja. Eller er det fordi, det skal se pænt ud? Nej, det er for at beskytte dig selv. Kom nu, slap nu, man. Mig har medlemskab til sæt. Og det er præcis... Så er der ingen løn til kameramanden. Præcis det samme for 5 år. Du skal bare stå, spænde op og bare falde. Er det nemt? Det er fucking nemt. Du skal gøre ingenting. Du skal bare love mig, du spænder. Har Matheus gjort det her? Ja. Hvis Matheus kan, så kan jeg også. Sådan er det. Ja,
altså respekt, mand. Det er sindssygt, det her. Ja, tak. Der er overrotation. Han rammer med knæene og benene. Au, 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 au. Au, au, au. Nu kæft, mand. Jamen for helvede, altså. Og der vil jeg bare lige sige, skuddet til Jax og alt det, han gjorde for psykiatrifronten, og det var fantastisk run, han var på der. Altså, det var fænomenalt arbejde. Men samtidig, vi skal også lige huske, at det er jo en offentlig platform, hvor alle har lov til bare at drille hinanden lidt, ikke? Og man må også bare forvente, at når man lægger 10 videoer ud med sådan en thumbnail her, hvor man sidder og græder, altså selvfølgelig vil folk bruge det til et eller andet. Bro, sig til mig, du fik det der på kamera. Fik du det? Jeg tror lige, vi skal gøre det igen. Og forresten så har Mateus aldrig gjort det. Fuck lige med. Okay, redigeringen her i posten, hvor de rent faktisk lige har lavet... de har masket, eller hvad det hedder, hvor at Jax han går bag væggen her. Mateus har aldrig gjort det. Fuck lige med Mateus lige nu. Daniel, fuck lige med Mateus. Jeg tror igen. Nej. Bro, jeg gider ikke mere. Jeg vil gerne hjem nu. Daniel, sig om jeg kan blive udspringet eller ej. Sig det. Altså, hvis din kurter for tieren, den var ret syg. Men er 100? Der er stadig lang vej nu, bro. Der er stadig lang vej. Han kan ikke blive udspringet. Desværre. Husk at gå ind og finde Daniel. 10/10. Han laver noget rigtig fedt content. Ikke bedre end mig, ikke bedre end mig, men han er stadig... Hvad? Lidt bedre. Like, subscribe. Også til Daniel, også til mig. Og så ses vi i næste video. Jamen, han er så sindssyg. Så sindssygt. Okay. Hvis det er det, jeg skal lave, så gør jeg det bare. Det kan ikke være så svært, men... Okay. Okay, shit. Det var de der unge knægte. De er så syge, mand. Bro, kan du tage et billede, eller sådan der? Nej, på din telefon. Ja, for jeg vil gerne ikke forstå det. Husk at følge mig på Instagram også. Der kommer rigtig meget behind the scenes, du ved. I ser mig i alle mulige kjoler og sådan der. Hvad? Bro, tag lige et billede til Insta. What? Hvad er det for en gallerkjole, der har oven i? Nu kunne han ikke lave et backflip, så vi laver lidt dobbelt backflip i stedet for. Det er klart. Woo! Havde han lige en hue på, eller hvad var det, der fløj af der? Det har han. Lidt dressing, dressing. Lidt creme fraiche. Dressing, dressing. Ringer til Henning. Spørg om han skal låne præsending. Giv ham noget dressing. Er der varme pølser på grillen? Jamen, det er et dumt nummer, han lavede, Dennis. Det må man fandme give ham. Det må man give ham. Lidt dressing, dressing. Tag din salat. Lidt dressing. Hvad siger du til det? Jeg kan godt lide det, Jeg synes, det er... Hvor mange views har den her bad boy egentlig fået efter? Get a YouTube! Ja, det går godt for ham. Han sagde faktisk til mig, at jeg gik glip af noget sidste videoen, fordi at der var noget, jeg ikke så. Jeg er glad for, at du inviterede mig. Eller han skrev til mig. Han sagde... Vi har jo ikke mødtes. Han sagde til mig, han... Han sagde til mig, eller han skrev til mig, undskyld. Tak for i dag. Det var en super fed dag, ikke? Philip, og bøden, det kommer i e-boks, det ved du. Hvad for noget? Hvad snakker du om? Okay. Okay, den gik jeg nemlig glip af, fordi jeg tjekkede kommentarer, gik ud her. Okay, god slutning. Den var jeg godt glip af. Det skrev han til mig. Han har ikke sagt det. Han skrev det. Husk at like videoen.